Nåde være med jer og fred for Gud vor Far og Herren Jesus Kristus. Det er nu dag 28 i fasten. Vi skal høre fra Johannes evangeliet, kapitel 3, vers 14. Og ligesom Moses ophøjede slangen i ørkenen, sådan skal menneskesønnen ophøjes, for at enhver, som tror, skal have evigt liv i ham. For således elskede Gud verden, at han gav sin enbårne søn, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. For Gud sendte ikke sin søn til verden for at dømme verden, men for at verden skal frelses ved ham. Den, der tror på ham, dømmes ikke. Og den, der ikke tror, er allerede dømt, fordi han ikke har troet på Guds enbårne søns navn. Og det der er dommen, at lyset er kommet til verden, og menneskene elskede mørket frem for lyset, fordi deres gerninger var onde. For enhver, som øver ondt, hader lyset og kommer ikke til lyset, for at hans gerninger skal afsløres. Men den, der gør sandheden, kommer til lyset, for at det skal blive åbenbart, at hans gerninger er gjort i Gud. Lad os bede. Herre, vor forløser, vi har fejlet i at være budbringere for din tilgivelse og håb. Forny os, så vi følger dine befalinger og forkynder dit kærlighedsrige ved din søn Jesus Kristus, vor Herre, som med dig og Helligånden lever og råder, en sand Gud fra evighed og til evighed. Amen. Må Guds fred, som overgår enhver forstand, bevare jeres tanker og hjerter i Herren Jesus Kristus. Amen.